Hej i havet, og velkommen til få styr på din kusse og eventuelt god røv ved samlejlighed. Politik i nøgenhøjde med Jette Bacciossi. Og du spørger mig bare, hvis det skulle knæppe med en eller anden form for problem, så kan du bare putte sted i min røvsprik, eller du kan give ud på min telefon. Jeg er ret stiv i alt det her. Politik, fikum pik og vivak. Så du er meget velkommen til at skrive om på mig på hele dag. Som for eksempel en, der har skrevet om på mig, der gerne vil høre, hvordan man får en politiker arbejde. Hvordan får man en politiker arbejde? Jeg har bare fået min fars gammel arbejde. Jeg har fået min farfars gammel arbejde. Jeg er ikke lige med på, om det som sådan er en kvalifikation i helvede. Jeg bliver nok nødt til at google det en gang. Helvede, for her. Vi har desværre også fået brev fra Joachim B. Olsen, der spørger mig. Kan du lige min lille munse kussekrampe af Joachim B. Olsen? Jokke i helvede. Nu ved jeg ikke, om du på noget som helst tissepunkt i din karriere er blevet taget alvorligt. Men i øvrigt held og lykke med det her projekt. Jeg har i hvert fald kussefinger. Når du er færdig med at gokke, så find dig eventuelt en rigtig arbejde. Jeg har været dybt i røvsprækken for at finde det sidste brev fra Preben Skamlæbsen, dadelkrattet i Fissenbjerg. Der spørger mig. Jette Bacciossi, jeg vil gerne lige høre, om du ved, om Ralle og Mimi tager ud og underholder ved Fissehårs fødselsdag, eller eventuelt nogen, der kommer i voksne sprækker, eller om de bare skændes ind i fjernsyn. Det ved jeg ikke. Men jeg tænker, at det er et spørgsmål om at have pikkepungen i orden, så kan du givetvis få dem til hvad som helst. Der er en eller anden hat, der har glemt sin hat.